Verber. Verber er et ord, der beskriver noget, man gør eller gjorde. Der kan både sættes at og jeg foran verber. Verber kan bøjes i flere grader eller former. Der er navneform, nutidsform, datid, og kort tillægsform og lang tillægsform og bydeform. Når man bøjer i navneform, så sætter man at foran ordets stamme, så det bliver til at lege, for eksempel. Så er der i nutid, der sætter man jeg foran og er eller er bagpå, så det bliver til jeg leger, men så sætter jeg kun er bagpå, fordi der er et i forvejen. Men hvis e'et ikke var der, så vil jeg bare sætte er bagpå. Så er der i datid, der sætter man jeg foran, eller hun, eller han, det samme i nutid. Og så sætter man de bagpå, eller de. Her er så jeg legede. Der har vi kun sat de bagpå, fordi e'et er der stadigvæk. Så er der i kort tillægsform. Der siger man jeg har. Og så sætter man foran, og så sætter man et eller t bagpå. Så man siger jeg har leget. Der er det så bare t'et, man har sat bagpå, fordi e'et, det er der i forvejen. Så er der legende i lang tillægsform. Der sætter man ende bagpå, eller nde bagpå. Det sætter man bagpå, så det bliver til legende. Her har vi så sat nde bagpå, fordi e'et er der i forvejen. I bydeform, der siger man leg så, det er ligesom en ordre, hvis du forstår. Men der er jo selvfølgelig også nogle ord, som ikke går efter reglerne. De hedder uregelmæssige udsætningsord. Der er for eksempel gå. Der vil den hedde at gå. Jeg går. Jeg gik. Jeg har gået. Gående og gå. Der vil det lyde sådan. Det er ikke efter de regler her. Der er også nogen, der har besvær med om der skal eller om der skal eller ikke, om der skal bagpå. Og her er det så, at hvis der står at foran, så er den i navneform. Så skal der ikke bagpå. Så hvis man sætter at foran, så skal der ikke bagpå. Men hvis man sætter jeg, han, hun, den osv. foran, så skal der på. Der er også nogen, der har det med at kende forskel på ord. For eksempel ligge og lægge. Altså ligge og lægge. Der kan man gøre sådan, at i ligge, der er det stillestående. Med at for eksempel, at jeg ligger på sofaen. Men så til gengæld at lægge, det er en bevægelse, og det vil så være, at jeg lægger mig på sofaen. Vi kan godt klippe i lortet, kan vi? Jo, det kan jeg godt klippe. Praktikanten Karl. Kom nu. No.